område møde hos Flemming Lind Jensen, der bor i Bjerregaard, 10 km vest for Randers. Avlsmålet i besætningen er robotvenlige køer, der mages med 4 lægerobotter, og derfor er det meget vigtigt, at vi har en god mæssetid på køerne. Derudover giver vi forhjulbalance og pattebasering. Vi ønsker, at der er en god og ned størrelse. Vi ønsker, at det ikke er alt store, fordi at man vurderer, at de egner sig bedst i en ned størrelse og besøger robotterne oftere ved, at de er mobile. Køerne avles efter stærke lemmer, og de udleder meget for at få et rigtigt besøg til robotterne. Vi har i øjeblikket 2 tyre i Kørnfængeligen, der er købt i besætningen, som er kommet med tal. Bedste tyre er Viggen Holstein Lotto, som står med 26 hjem til hjemme. Derudover har vi en kalv, der er i karantæne hos Viggen, og ligeledes ligger der en fastenko over i kælveboksen, som vi har en drengsaftale, hvor hun skal kælve ved vores tyre, Viggen Holstein Albion.